Godmorgen, bro. I dag, der deler jeg livets guldkorn til, hvordan du kan opnå alt i livet. Så mange af jer, der ser min kanal, og det er fordi, I gerne vil blive shredded, I vil gerne blive lean, I vil gerne have en æstetisk fysik. I dag, der kommer jeg til at dele en af de vigtigste guldkorn til, hvordan du opnår alt, du vil i livet. Om det er en sixpack, om det er en større numse, om det er bredere skuldre. Lige hvad hjertet begærer. Det første, du skal gøre for at opnå det, du gerne vil, det er at vide præcis, hvad det er, du gerne vil have. Så lad os sige, at du gerne vil have en sixpack. Alright. Så det næste, du skal gøre for at få den her sixpack, det er at vide præcis, hvad du må gøre, og hvad du må ofre for at få den her sixpack. Så hvad skal du gøre for at få en sixpack? Du skal træne nogle gange om ugen. Du skal ændre dine kostvaner. Du skal måske tage nogle supplementer, lave noget fasting. Ændre lidt i dit livsstil. Og hvad må du så ofre for at få den her sixpack? Det er for eksempel måske sådan noget som at snakke foran tv'et. Du ved selv, hvad det er for nogle vaner, du har, som ikke gavner det mål, du har sat dig. Så dem skal du være bevidst og virkelig tænke over, hvad det er for nogle vaner, du har i dag, som ikke gavner dig. Og når du så skal til at gøre dem, så skal du så stoppe dig selv. Og det er det, der er noget af det sværeste ved mennesker, det er at ændre vores vaner, fordi vi er vanepræget, og jo mere vi har gjort noget, jo sværere er det at komme ud over. Og jo ældre du bliver... Nej. Men noget, du kan gøre for at... noget, du kan gøre for at ændre på de her vaner og komme dem i møde, det er at meditere. Meditere over, hvad det er for nogle vaner. Sæt dig ned i meditationsstilling, dybe vejrtrækninger, og så tænk over, hvad er det for nogle vaner, jeg har, som ikke gavner den person, jeg gerne vil være. Fordi den person, du er nu, er ikke den samme person, du er om en måned, eller om et minut, eller om en time. Så den person, du er lige nu, fuck den person. Du skal altid strejfe efter at blive et bedre menneske. Og dem, som er ulykkelige, det er dem, der ikke udvikler sig. Dem, der sidder fast. Dem, der er i comfort zone og bare har det fint med, hvor de er. Hvis du vil have et succesfuldt liv og et lykkeligt liv, så handler det altså om at hele tiden udvikle og hele tiden blive bedre. Lige meget hvad det er, så om det er at kunne løbe 15 km i stedet for 10 km. Lykke og glæde kommer af udvikling. Alright. Mark Sander Fitness. Vi ses i næste video. Grrr.